Ja. Så kan du godt gå i gang. Linda, vi sætter op den der En gang til, det skal jeg lige have en gang til. vi godt åbne den der Audacity? Ja. Men jeg tænker, hvorfor vil du lave det nu i den her støj? Jamen, hvad laver du? Kan du ikke begynde at fortælle om, hvordan du holder påskefrokost med din familie? Har jeg skrevet det på engelsk? Nej, men han der... Karl? Han kommer og hjælper jer med det. Hvad får I af mad? Hvad spiser man af mad op til påske? Vi spiser ikke noget specielt. I Jylland for eksempel, der spiser man skidende æg. Skidende æg? Ja, det hedder det. Det lyder ikke særlig lækkert, men det er faktisk meget godt. Mener du det? Skidende æg? Ja. Men det kan man jo ikke oversætte. Men man kan måske få et billede af det. Shitting egg. Shitting egg, ja. Men altså, det gør vi jo så ikke her på Sjælland, men det gør man altså faktisk i Jylland. Jeg har da hele mit liv fået skidende æg op til påske. Og det har jeg altid fået hver torsdag. Og der skulle moren have det nemt i køkkenet. Ej, nu er det bare langt. Linda og Emilie ikke sidder på din plads. Og hvor har det? I Jylland spiser de skidende æg til påske. I Jylland spiser de skidende æg til påske. Til påske. Så sagde Linda, hun spiser skidende æg. I Jylland til påske, der spiser de skidende æg. Og i Jylland, det får en mulighed. Men det var også bare mere, fordi jeg så, at Emil var gået over. Ej, det ved jeg ikke. Så kan du sidde og snakke med hende på et tidspunkt. Er du klar, gør det? Der var det ikke så godt at viske ud på filmen. Jeg får også en. Jeg har aldrig noget. Der har du behøvet tage den højere op hele tiden. Jeg må spise en påske igen. Ja, især det lys. Nej, Laura, ikke mere nu. Så lige viskelader væk, og så læg det her foran. Jeg tænker,